Hej og velkommen til min første commentary. Det bliver med Lee Jungle. Og I skal nok ikke lige forvente det store. Og ja, nu kommer jeg så til at unlock den forkerte spil. Og kommer til at gå mod blue. Fail. Men I skal ikke forvente det store, fordi det er første gang og sådan noget. Og det kommer måske til at lægge lidt og sådan noget. Men jeg håber ikke det gør det store. Find your center. Og nu skriver han da, at jeg har en 59 AD, og det er meningen. Minions have spawned. Ja, det er fordi jeg har tech speed og movement speed runes på. Nå, okay, så jeg får ikke noget pull, det er også fint. Hvis jeg undrer jer over, at jeg bruger mine items på QWE, og ja, R kan man ikke lige se, jo, nå jo. Ja, det er på grund af, at jeg har en Razer Mouse, Razer Naga MMO Gaming Mouse. Og så bruger jeg bare den til at bruge mine abilities med. Og jeg vil gerne lige lave en speciel thanks to Veigar for det lille pull han lavede. Og hvis der er nogen der kommer i tvivl, så er det ironisk. Så tak til Veigar. Og sorry for det. Jeg vil meget gerne level 3 snart. Og nu tager vi så blue, hvis jeg kan. Vi tager de små creeps her, fordi så kan det være, at jeg kan nå at komme level 3. Det kunne jeg ikke. Men så fik vi blue. Og det går rimelig dårligt for mig. På grund af det årsag pull i starten. Og jeg bliver lige nødt til at gå B. Fordi at jeg har ikke så meget liv, og ja. Vi skal lige have sådan en her. Og nu skal jeg ikke lidt penge til nu. Det vildeste. Men jeg skal op og gange på toppen. Og han kan godt klare sig midt. Først så tager vi lige dem her. Vi smiter det hurtigt, fordi vi skal skynde os lidt. Og så, fordi vi skal lige op og gange, så opgraderer lige en Q. Og så kører jeg ellers bare opad her. Jeg venter lige lidt, så jeg kan godt lige nå den her. Ja. Så venter vi bare her. Fail. Kan ikke lige gøre noget der. Jeg ved bare. Okay, så han vil gerne tage det hele solo. Det er sjovt.
Nu er der lige en, der skriver til mig på Skype. Jeg vil lige sige, hvis han ser videoen, hvem det så er. Så kunne jeg ikke lige tage det. Jeg er lige i gang med at lave den her video. Okay. Det kører rimelig dårligt. Jeg tror, det er dig, Rammes, men ja, kan lige tage den bagefter. Jeg er nødt til at vente lidt. Læk. Okay. Jeg ved godt, det er nogle lidt mærkelige runes, jeg har, og sådan noget. Men nu gænker jeg det. Jeg var ikke her. Det er det værd, synes jeg. Det var måske lidt greedy. Men... Og den her, den er stadig lidt smart af den. Så bliver han slået. Hvad? Nå. Vel. Ja. Det går ikke så godt for mig lige nu. Men GJ til Rorik. Master yourself. Master the enemy. Ja, og hvis I ikke ved, så er det på det er nu, det ligger sådan rimelig meget på EU-serverne. Så det er rimelig træls. Jeg tror, jeg skal nok egentlig godt. Jeg tror lige, jeg kan ikke høre med den mere. Så fik jeg lige skadet ham lidt ned. Og jeg er på vej herned nu. Det eneste jeg har at sige der, det er GJ. Læk, det er lige lidt meget. Fuck, det er lækker. Det er lækker. Holy shit, det er lækker. Det var vildt. We do what we must. Okay. Jeg tror bare, jeg tager det med. Jeg ved godt, det er lidt dårligt, men... Extend your senses. Jeg er på vej i midten. Ja, Veigar. Han er wardet.
troede ikke han kom. Det er nu skal fysen krasagtigt. An ally has been slain. Fordi det kom deres recall. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Trold. Find your center. Jeg elsker bare at komme på. Ja, hvis I ikke ved mærke til komboen, og I kender til den, så er det Q på manden, ulti ham, og så Q igen. Ej, okay, fail. Master yourself. Master the enemy. Okay, han er lige i gang med sit tower. Det er han lige gøre. Det er ikke sådan. Fint. P. Quiet steps. Okay, Nasus i midten. Where am I Fedt. needed? Hold, de skiftede lægen. Det er så fedt. Wow. Waste not a minute. Okay, det er lækker. Jeg kan lige se den op derfra. Okay, læg. Extend your senses. I kan jo se på min MS her, at den ikke er særlig høj, altså. Men alligevel så lægger det rigtig meget. Worry not. Jeg kommer. Master yourself. Se, så kommer Sivir lige her. Ej, det er dårligt, det er dårligt. Det skal jeg lige væk fra. Jeg kaster den AFK. An enemy has been slain. Ja, okay, det er måske ikke så fedt, at Nida, hun tager alle Miss Fortune skills. Men det gør hun så. Det er sådan noget, jeg træls, tror jeg. Og Nop. Ikke Noob, men Nop. Det er fedt. Og Veigar klarer sig fint mod Nasus i midten. Det er dårligt. Det går fucking dårligt for mig, det er det. Extend your senses. Jeg nakker lige Darius i toppen. Find your center. Jeg dør. We do what we must. Altid. Ja da. Hvad skriver han nu? An enemy has been On top Michaels. Nope. Det gider jeg kraftedeme ikke sådan en.
Ja, jeg synes bare lige nederen. Waste not a minute. Øsse, tænker jeg bare. Shut down. Master yourself. Master the Okay. enemy. Your heart beats quick. Og så er det bare nede i botten. Måske skulle jeg egentlig bare lade være med at gænge Warwick. Og så bare hjælpe lidt i botten i stedet for. Jeg smadrer hende kraftedeme. Hun kan bare vappe mig, synes jeg. Fuck, de er dumme. Extend your senses. Lige så snart MF hun bliver stunnet, så kan vi sådan set bare gå. Vi skriver dem lige lidt ned for dem. Waste not a minute. Og de er så ward. Bøsse. Tænker jeg bare lidt. Fuck, det er kraftedeme at sætte på, at vi ikke får det her. Nej, jeg kan ikke gøre så meget. Jeg tænker bare, bab mig. Altså, det var dårligt lavet af mig. Må jeg nok sige. Hvad synes I? Sunfire Cape eller Warmox? Eller Warmox? An enemy Jeg has tror, been jeg slain. køber. Jeg tror, jeg køber den her igen. Sprog for lidt arm. Master yourself. Master Your the enemy. turret has been destroyed. 8. Ja. Nu vælger vi 8. Ikke 7. Åh, Nita. Find your center. Jeg tænker bare, Den første. Skal du hjælpe i toppen, Warwick? Nej, det tror jeg ikke. Quiet steps. Show me the victim. Ja, dig selv, bøsse. Så er der SS, så vi stiller lige en ward hernede. Så kan vi lige se, hvis vi bliver bagboldet. Og så går man op på hende der. Hun skal væk. Okay, blok der lige mit ulti, det der rimelig træls. Jeg er rigtig dumt her. Min bøsse. Okay, ja, og så dør vi. Begge to endda. Kom her. Jeg kommer nu, Nita. The Dukes. I will atone. Så skal hun ikke gå. Jeg kan seriøst ikke ramme. Gør.
Ej, jeg kan ikke ramme mit Q. Ja, det er fedt, hvad jeg gør. Jeg er Barber. Sorry. Jeg er bare på max løg. Så tager vi lige den her. Eller vi tager den her. Vi mangler sgu noget damage, det overgår jeg ikke. We do what we must. Jeg tænker bare. Jeg kommer nu. Og så tænker man bare double kill. Minion farm. Nu må I da godt lige få lidt level på og det hele. GJ. Nej. Kan stadig ikke ramme. Okay. Så er det vist bare væk. Hvorfor er det han bare lige pludselig stopper op? Det er virkelig træls. Og man tænker bare bap. Bum. Jeg skal da ikke en skid. Til paste. Man tænker bare bøsse-team. Jeg kan slet ikke se på dem. Hun er dårlig. Ja, okay. Jeg synes simpelthen, at hun er fin nok. Ja, det er fint. Der ligger jeg jo. Jeg kan godt lide, at den siger, at det der det midten er, at den holder space i bund. Men jeg ligger nu derovre. Det er rimelig mærkeligt. GG. Så kører vi. Snart Bloodthirster. Nå, jeg skulle den der er flest kills på holdet, det er slet ikke op der. Fail. Jeg bliver MF på nu. Ej, okay, fedt, Viker. Godt. Dygtig dreng. Endelig noget, du kan noget af. Så tænker man bare, jeg skal op og hjælpe MF. Jeg kan ikke ramme. Darius er der. Han står deroppe. Ja, jeg vidste det. Og så går Darius lige ind i den. Kom nu. Dygtig dreng. Bum. Skader ikke noget som helst. Top. Ja, det kan du sgu da ikke. Du kan sgu da kigge, hvor meget damage hun har, ikke? Og jeg kræftede mig op på underbøssen. Selvom hun kun kan være læbe. Hvis hun kommer tæt på mig. Jamen, hun dør der. Jeg gider hende ikke. Jeg dør. Jeg ved det godt. Men jeg kan ikke noget. Hvor det ikke. Jeg er bare belapper. Hvor står?
Fedt. Quiet steps. Skal vi... Nå, okay. Nita. Fida. Fida det. Snitter tager den, så der kan okay. Ja, så MF, don't solo. Ej, okay, don't. Ja, okay, så dør den ikke. Quiet steps. Og hvorfor er det, hun er så klam? We do what Gå, we must. ulti. Adgang til dit fede ulti. Bum. Fuck, jeg kommer lige til at rive noget skin af min læbe. Det er ret træls. Hvis han tager dem her også, er det træls. Ej, det er træls for ikke. Fuck, endnu. Oha. I will atone. Boom, badges. Jeg gider ikke gå på Terry, han er ret træls. Så kommer det base lige ind og slår ham der. Nej. Jeg stiller lige en ward. Your team has destroyed an inhibitor. Find your center. Læk. Så lige have ham der væk. Master yourself. Master the enemy. Cavani. Bum. Cavani er lidt greedy i dag. Double kill til Cavani. Der er lidt KS her til sidst. Altså kill til Q selvfølgelig. Nej, ham skulle jeg have set. Det havde været triple. Den bare gør sådan der. Bum. Det er et næsus. Lol. Jeg reddede dig lige med, det må du nok sige. Tak, siger hun så. Jeg tror bare, jeg går B. Nu ved jeg, hvad der kunne være epic. Jungle med Clarity og Clairvoyance. Især til Lee Sin. Man tænker bare, Lee Sin got the power. I will atone. Den har jeg lige fået. An ally has been slain. Fedt. Det skulle da egentlig OP. Where am I needed? Den skal man sgu da købe som AD carry egentlig. Hvis du bare sådan basic attack. Bum. Væk. Find your center. Nu kommer det based. Double kill secure. Nope. Where am I needed? Ja, vi skriver bare nope.
Ah. Det kunne men nu gider jeg kraftigt ikke mere. Got the power. Do what we must. Fuck. En nisse. Ej, så er der krastet med tower der. Ej, jeg er dårlig. Ja, jeg blev stundet. Og så er der ingen. Jo, det var der. Bum. Se. Så kommer det based. Bah. Tarek fik lige shutdown med NF. Okay. Eller slot down. Dum. Jeg gider faktisk ikke. Jeg vil bare gerne have bøssebank. Fuck, jeg fik et chok. Jeg er død. Fuck, jeg er dum. Fuck, jeg er dårlig. Fuck, jeg er dårlig. Rampage. Jeg sælger altid den her, nu gider jeg den ikke mere. Trinity Force, man. Jeg prøver lige en ny build, nemlig. Og jeg kører den her. Normalt så plejer jeg at køre Blast Whisper, Blade of the Rune King, Boots of Swiftness, og så er det Bloodthirster, og så kører jeg Warmox. Det er min normale build, tror jeg det var. Ja. Og så den her Trinket Ward. Jeg har bare lige lyst til at få noget nyt. Jeg følte lige for det. Hvorfor køber jeg ikke Homeguard? Jeg kan egentlig bare sælge dem her nu. Og så købe dem her. Master yourself. Master the Så tænker man bare beast. Nu kan jeg sådan løbe for mange. Så tænker man bare bum. Jamen det var så den første commentary fra mig her. Så vi ses jo i den næste eller sådan noget.